Se han tager lige den snekølling. Ja. Hvad er det? Det er bedst, at jeg stiger skoven i Danmark, så kan vi se her i gang. Få en klokke kaffe, så kan vi se her, hvad det går i vand her i gang. Hvad? Er det godt? Hvordan er det rigtigt, han var lidt? Ja, se så. Og der. Og der. Han går fuldstændig amok, den valg.